den vil gjort det lige i munden. Jeg skal ikke Prøv kysse igen. dig mere i dag. Prøv igen at få ind til det. Prøv der. Nulla. Så spiser hun din hånd i stedet for. Pas på, hun ikke tager en bid. Vi kan altså ikke køre på skadestuen. Nulla. Jeg med at kæle med hende i stedet for. Så gjorde hun det jo før. Og nu så det jo bare med hende, ikke? Nå. Det var på næsen, du. Helt op på næsen af Jack. Ja. Spiser hans næse, du. Ham skal vi have med hjem. Og så er det både sideruderne og soltaget, vi skal åbne. Nej, ryger op på hængetrækket, det. Ud af Og Nulla. drillede ham også på vejen, inden vi skulle hjemmefra, og sagde til ham, at sætte en stor hjem og satte ham på hængetrækket, så kunne han løbe efter bilen, så han kunne fagreagere lidt.